Voksenpædagogisk videreuddannelse, det er for de undervisere, de instruktører, som er rigtig glade for at undervise, og som vil helt op i Superligaen. Jeg synes, når kursisterne starter på kurset, og når de forlader kurset, så er de kvantespring mellem start og slut. Jamen, Anna før som instruktør, hun var ofte en, som stod og formidlede en hel masse viden til de værnepligtige. Og nu der er hun mere en instruktør, som får de værnepligtige til at bruge deres viden og erfaringer. Og så ved hjælp af samarbejde, give en masse viden til hinanden. Niveauet var meget højt, så jeg var meget imponeret af det. Og det, at de har gennemtænkt deres metoder, de har tænkt over deres målgruppe, de brugte metoder, som giver øget læring, det betyder alt for undervisningen. Det er en fantastisk oplevelse for mig at være lærer på de her kurser. Det er så inspirerende at møde de her meget, meget motiverede elever. Så flot er skudsmålet til de kursister, der gennemfører voksenpædagogisk videreuddannelse. Uddannelsen gør gode instruktører endnu bedre. De var meget bevidste om de metoder, de brugte, og hvilken effekt de ville have på de kursister og på deres egen målgruppe. Så man kan også sige, at noget af det, som virkede rigtig overvisende for mig, var, at det virkede meget gennemtænkt, hvem det var, de skulle formidle til. Så det var meget forskellig stil i de forskellige fremlæggelser, vi så. Og som kursist lærer du blandt meget andet, hvad og hvordan din personlige fremtræden har indflydelse på læringen? Jeg vil våge påstå, at den personlige fremtræden er alfa og omega, for du kan lære enormt meget. Du kan også have ekstremt meget viden, men hvis du skal undervise, og du ikke formår at få dit budskab ud over rampen og ligesom præsentere det på en måde, så andre også forstår det, jamen så er du ikke rigtig kommet så langt. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at man lærer at præsentere det budskab, man har. Undervisningskvalitet betyder jo super meget for, hvor meget der bliver lært. Fordi det, undervisning handler om, det er, hvor meget kursisterne får med sig, som de kan fastholde for sig selv, og som de kan gå tilbage til deres dagligdag og faktisk anvende. Og det lykkes at få både personlig fremtræden og en mere aktiverende og målrettet pædagogik ud over rampen. Man kan sammenligne lidt med en pose popcorn. Fra før, hvor jeg stod og formidlede en hel masse viden, så var det at lægge den her pose popcorn ind i mikroovnen, tænde for den, og når jeg tog posen ud igen, så var der en hel masse popcorn, som var poppet. Der var også nogen, som var totalt udbrændte, og der var nogen, som slet ikke var poppet. Hvis man tager den nye situation, hvor det mere er de værnepligtige, der samarbejder og giver en masse viden til hinanden, så er posen af popcorn nu, der er mange flere popcorn, der er poppet. Knap så mange, der er udbrændt, og knap så mange, som slet ikke er poppet. Ja. Som instruktør i Superligaen er man også interessant for andre virksomheder. Der var en, hvor jeg sagde til læreren i hvert fald, at ham der, han var meget ung, men han havde en utrolig god forbindelse med sine kursister og fyldt rummet ud på en super god måde. Med lidt mere erfaring, så kunne han godt komme ind og snakke med mig. Hele den voksenpædagogiske videreuddannelse består af 4 moduler, men man kan også tage modulerne enkeltvis. Læs mere i Beredskabsstyrelsens kursuskatalog på styrelsens hjemmeside.